Ja. Det var sådan, at i det tidlige demokrati, der kom der 5 gange så mange mennesker til byerne, og det har vi tegnet her. Og en ting, man fandt ud af i det tidlige demokrati, det var, at det var meget smartere at specialisere sig, i stedet for at producere alle varerne selv. Det vil sige, at alle ikke behøvede at lave deres egen hytteost og smør osv., fordi man fandt ud af, at det var smartere, hvis nogen gjorde det. Det hang også sammen med, at man for eksempel fik mejetærskere og andre varer, produkter, som kunne hjælpe en med at lave de her forskellige ting. Og det gjorde også, at der var mange, der begyndte at købe ind, når de for eksempel skulle have tøj og mad, og der gik de ned i brusen, og det havde man ikke rigtig set før. Det, at der var 5 gange så mange mennesker, og det åbnede op for nogle nye måder at tjene penge på, og blandt andet så var der rigtig mange, der begyndte at producere cykler, fordi at det var meget nemmere for folk inde i byen at transportere sig rundt så. Fordi at der kom 5 gange så mange mennesker i byerne, så manglede de så også huse i byerne. Og det gjorde selvfølgelig, at håndværkerne de blev glade, fordi så kom der mere at lave. Og 50% af alle af alt indtjening kom fra industri og håndværk. Ja, og fordi at der også kom 5 gange så mange mennesker, så kom der også mange flere ufaglærte. Og de var så også billige at få til at lave ting. Men dem fandt man så ud af, at dem kunne man sætte til at sy i stedet for, så det var ikke så godt for skrædderne og for skomagerne, fordi at så var der ikke noget for dem at lave, når at ufaglærte kunne lave det for dem i stedet for at tjene mange billigere penge. Ja. Alle de her nye erhverv i byerne, det gjorde også, at der var nogen, der ligesom organiserede det hele og også havde en masse ansatte, og de tjente en hel masse penge under det her tidlige demokrati. Det er lidt sådan her. Ja, det var en, den var stået for anden handel og så videre.